Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja. Vi skal på sommerferie. Og det er altså sommerferie-vlogs. Ja. Hvad er det? Ej, jeg har slået. Så, vi skal til Frankrig. Nu. Oh my god, gå nu væk. Vi skal til Frankrig i en uge, og der, vi skal køre klokken 4 i nat. Lige nu er klokken 19:42. Jeg vil gerne i seng, fordi så går der længere, så går tiden hurtigere, ikke? Ja. Altså, jeg glæder mig sygt meget til en nat, fordi og også i nat, ikke? Så kommer vi jo til at lave et klip, hvor vi siger godmorgen. Og så skal vi på ferie! Ja. Så kommer vi til at være med lader, og det elsker Alexander åbenbart. Ja. Jeg elsker lader, jeg ved ikke hvorfor. Nå, men vi ses klokken 4 i nat. Hej. Nu er klokken altså blevet 4, og vi skal til afsted. Vi er lidt trætte, men sådan ryster os simpelthen, fordi vi glæder os. Vi skal tage ud i bilen, Ja. så Vi ses, når vi vågner. igen om noget tid. Hej, nu er vi i Mulhouse. Ja, og nu er jeg snart frem til det hotel, vi skal overnatte på her i Frankrig. Vi nåede ikke lige at filme, når vi vågnede, fordi at vi var lidt trætte, og jeg sov bare videre. Og så var vi trætte, og så filmede vi først nu. Så skal vi se det. Det her, det er altså... Vi har slet ikke set det endnu, så det er... Se her. Ja. Ja. Prøv at give mig kortet. Så det... Sådan. Ja, det her, det tror jeg altså, at jeg må misforstå. Ej, se. Er det her chokolade? Altså, nej, det tror jeg ikke. Sæbe, tror jeg. Sæbe. Det var koldt på chokolade. Og ja, så hvem skal sove og hvem skal sove nederst? Jeg vil gerne sove nederst. Okay, Jeg gider ikke at vække dig, når jeg skal nu. Skal vi så videre? Kom med, Anne. Wow. Det der er mega fint. Far. Der er et eller andet, der ligner kaffe derovre. Skal vi lige se? Er det poolen? Oh my god. Det er så godt. godt. Og så skal vi lige se vores flotte udsigt. Lad os se. Flotte udsigt til biler og værelse. Ja, værelse. Og så herover kan vi se den flotte parkeringsplads, som vi holder på. Nå. Skal vi se toilettet? Det er det nærmest det vigtigste. Toilettet er det vigtigste. Ja. Hvad er det tæt med sådan? Altså jeg vil sige, der mangler en sauna. Men Jeg vil sige, at der mangler et toilet. Ja. Det vil jeg faktisk også. Men det sted skal man så helt Lad langt os ned. lige se, om der er... Ja, der er toilet. Ej, hvad er det der? Hvad er det der? Det er toilet, det ved jeg godt, men altså... Det er sådan helt... Kan man få skyllet numse og sådan noget? Jeg tror, man kan få et varmt bræt og sådan noget. Det her, det kommer jeg til at bruge så meget godt. Men det er bare ikke normalt toilet. Jeg fik så... Men vi vender altså tilbage om lidt tid, så vi ses. Ej. Så er vi altså tilbage. Vi skal altså ned og bade i poolen nu. Ja. Og så er vi mega trætte, fordi vi står op klokken 4. Så vi ses altså i morgen i næste afsnit. Så tak fordi I så med på første afsnit af vores sommerferie. Hej hej.